Hej alle sammen. Dette er en ny udfordring. Stor, mellem og lille madudfordring. Det bliver så sjovt. Lad os gå og se der. Wow, jeg har en lille portion Hubba Bubba tyggegummi, men Britney har en gennemsnitlig pakke. Fantastisk. Men Bobby var den heldigste af alle. Ja, jeg ved det. Det er så fedt. Okay, så starter jeg først, da jeg har den mindste portion. Lad os prøve det. Hvad? Tyggegummiet ser sødt ud. Bobby, se på dette lille stykke tyggegummi. Bare rolig, Sam. Det er bare et stykke tyggegummi. Det er stadig lækkert. Nå, jeg har allerede fundet ud af, hvad jeg vil gøre. Tag Hulks handske og... Ja! Cool. Nu har jeg Hulkens kraft at slage og se på mit tyggegummi. Og nu vil jeg lave en boble. Lille, men stadig cool. Din tur, Britney. Ja, fedt. Så lad os prøve det. Lad mig åbne det først. Det er så smukt. Stop med at kaste ting på mig. Jeg er ked af det, Bobby. Det var ikke med viljes. Lad os komme tilbage til tyggegummiet. Ruller ud. Wow, hvor lang den er. Ser du det? Jeg er chokeret. Lad os prøve det nu. Er det hår? Hvor ulækkert. Hvad er det? Skål. Det ser ud til, at nogen skal spise et stykke tyggegummi med deres hår på. Wow. Jeg troede ikke, at tyggegummiet ville være så langt. Jeg bliver ved med at tygge, og til slutningen, og hvad er det her? Nej. Det er ulækkert. Hvorfor er det fuldt af hår? Hvad har du gjort, Britney? Undskyld, Sam. Det var ikke med vilje. Ja. Nå, kom nu. Det er din tur, Bobby. Okay, lad mig åbne op. Se på det. Wow, det er så stort. Jeg vil spise det for evigt. Det er så sødt. Jeg elsker det. Vi spiser alt, mens ingen ser. Det er så lækkert. Det er virkelig fedt. Bare lidt tilbage, og jeg er klar til at lave en boble. Hey. Se og lære. En kæmpe boble vil helt sikkert komme ud af denne store tyggegummi. Nej, den sprang, og er alle dækket af tyggegummi. Det vil tage dig lang tid at fjerne det fra dit hår. Denne gang fik du vingummibamserne. Skjoldet tager vi døjerfyrt. Bobby er så lille. Britney har allerede en meget større bjørn. Men hvad med Sam? Vi kan ikke tro vores egne øjne. Den er enorm. Hej, jeg vil allerede starte. Lad os prøve det. Men hvordan? Jeg har en idé. Jeg har en printer. Hvad vil du sige, hvis jeg klonede denne marmelade? Det kan jeg gøre. Jeg kunne scanne marmeladen flere gange. Se, tag et kig. Fantastisk. Hele arket med marmelader. Wow, det var fantastisk, Bobby. Ikke underligt, at jeg er så klog. Lad os prøve det. Lækkert. Det er fantastisk. Jeg vil spise det hele. En efter en. Nu har jeg spist det hele. Du slikker dine fingre. Nu er det min tur. Jeg har en idé til, hvordan jeg kan øge min marmelade. Vi bruger en pumpe. Lad os puste min gelébjørne op. Du vil se, det bliver større end Sams. Nej, det sprang. Bamsen eksploderede. Jeg er dækket af marmelade nu. Lad os prøve det alligevel. Ja, det er lækkert. Nu er det min tur. Lad os prøve denne marmelade. Det ser lækkert ud og smager endnu bedre. Men jeg har en idé. Lad mig rive denne marmelade i stykker. Pjøs afjunte som frysmængder en sandari og lægge det i en skål. Så tager jeg en brænder. Her er den. Ja. Voilà.
Det skulle smelte marmeladen på et par sekunder. Du vil se. Klar. Marmeladen blev flydende. Wow, fed idé. Hvad vil du gøre næste gang? Nu tager jeg et sugerør og drikker det hele. Wow, det er så lækkert. Sam, jeg har fået en idé. Du er min ven, ikke? Del det med mig. Vær sød. Vær sød. Med mig også, Sam. Okay, ingen mad. Ikke dele med dig, Bobby. Men jeg vil helt sikkert dele med Brittany. Jeg har et separat sugerør til dig. Tak, skat. Vær sød. Hej, lad os prøve det. Det er lækkert. En lille Fanta, men Brittany har en gennemsnitlig størrelse igen. Det ser sejt ud. Hvad så med Sam? En kæmpe portion. Hej, kom nu. Jeg har aldrig set en så stor en. Kom nu. Bobby starter først. Okay, der er så lidt her. Jeg drikker det hele hurtigt. Lad os prøve det. Nå, det var det. Virkelig. Intet tilbage. Nu er det Britneys tur. Okay. Lad mig tænke over det. Jeg har tænkt på det. Jeg har en candyfloss-maskine. Hæld Fantaen i maskine, og jeg får en smuk orange smagende candyfloss. Lad mig tænde den sådan der. Jeg har en pind, som jeg kan sætte mit candyfloss på. Wow, fed idé. Wow, det ser fantastisk ud. Lad os prøve det. Det var det, jeg ønskede. Jeg kan virkelig godt lide det. Hvad er det, Sam? Kan du dele det med mig? Ikke tale om. Hvad? Fint, så opløser jeg din candyfloss. Jeg skal bare bruge noget vand til det. Og det er færdigt. Se, hvordan det smelter foran dine øjne. Hvad har du gjort, Sam? Det var mit candyfloss. Okay, Brittany, græd ikke. Sam er en dårlig ven. Sam, hvad har du gjort? Det er din tur. Okay, super lækkert. Det er bedre. Jeg prøvede min Fanta, og den er fantastisk. Bingo. Hvad kan jeg finde på? Det er rigtigt. Jeg laver et hul i Sams kop. Så kan jeg drikke alt sodavand, og han vil ikke engang bemærke det. Jeg vil snige mig under bordet. Sam er for optaget af at drikke Fanta lige nu. Og jeg kan bore et hul i bunden. Hurra, det virkede. Indsæt et rør, og jeg drikker. Der er noget galt her. Jeg kunne ikke drikke Fanta så hurtigt. Hvad skete der? Hvor blev min Fanta af? Og hvor er Bobby? Jeg tror, jeg har gættet det. Bobby, jeg fandt dig. Hej. Nu skal du betale for din lille trick. Nej. Sam, du forestillede dig det bare. Vær venlig ikke at røre mig. Jeg indhenter dig. Kom her. Nå, sikke en lækker ting. Det er små Skittles. Hvad med Sam? Han har en gennemsnitlig pakke. Men Bobbys er enorm. Heldet er tydeligvis på hans side. Okay, lad os starte med Brittany. Okay, da jeg har mindst, gør jeg det først. Lad mig åbne den og hælde alle slikkerne på min tunge. Hvor lækkert. Men de sluttede så hurtigt. Hvor ærgerligt. Nu er det Sams tur. Fedt. Jeg er så sulten. Jeg har tænkt på noget. Vi tager små glas frem. Hæld slikken i hver sit glas efter farve. Hvor smukt. Jeg kan godt lide det. Det er så sjovt. Sejt, ikke? Sejt. Ja, det er fantastisk. Nu lad os hælde noget Sprite i hvert glas. Det bliver fantastisk. Se på det. Wow, det er fantastisk. Det synes jeg også. Men nu tager vi sugerør, og jeg kan drikke fra alle glassene på én gang. De er så lækre. Jeg drak det hele på et par sekunder, men nej, der er noget, der bobler i min mave. Undskyld, jeg kunne ikke holde mine gasser tilbage. Nå, Bobby, det er din tur. Ja, lad os prøve det. Emballagen er så stor. Jeg har brug for mere plads. Gå væk. Spred
Hvad? Ja, undskyld. Det er bedre. Nu tager vi sten, klatrer op på den og lader os hoppe lige ind i parken. Jubi! Der er så mange Skittles her. Her er en kæmpe en. Nam nam. Og utroligt lækker. Bobby, jeg er på vej til dig. Nej, Bobby. Jeg er din ven. Lad mig være. Jeg går ind. Ingen måde. Jeg går det ind selv.